Eftermiddag på Powerplay Reborn, en netcafé på Nørrebro i København. Magnus Reinholdt spiller dagens dosis computer. I dag er det spillet Dota. På en eller anden måde så bliver man opslugt af det. Tror du, det kan give mening at kalde det en sygdom? Altså ikke for mig, ikke? Nej. Det ser de anderledes på i Kina. Her er internetafhængighed en officiel diagnose. Svært at forstå set fra en dansk netcafé. Det virker helt surrealistisk på en anden måde. Det er en militærlejr, de kommer i. Stedet her er en af Kinas 400 afvænningsklinikker for internetafhængige. Her skal spillelysten uddrives med medicin og hård disciplin. På en eller anden måde så virker det lidt for hårdt og overdrevet til, at de kan lære noget af det. Scenerne stammer fra dokumentaren Web Junkie, der lørdag får dansk premiere på filmfestivalen Copenhagen Docs. Den debat, filmene afføder, giver rigtig god mening i en dansk kontekst. Så kan man sige, hvis du googler, er computerspil, kan man blive afhængig af computerspil, får du sindssygt mange forskellige svar, afhængig af, om du spørger kulturforskere eller andre forskere. Sammen med 14 andre film under overskriften We Are the Robots, sætter Web Junkie fokus på forholdet mellem mennesker og computer. Så lige præcis som du siger, forsøger faktisk at se på, hvad sker der med verden, og hvad sker der med os, på psykologisk og biologisk, i overgangen til et digitalt samfund. Magnus Reinholdt spiller selv omkring 10 timer hver uge, og selvom han ikke har meget til overs for de kinesiske metoder, så kan computerspil godt fylde for meget. Man kan se, at de ikke kan styre det jo. Men du kan godt styre det. Nogle gange. Af og til kan jeg. Andre gange kan jeg ikke. Så går der meget tid hernede.